guys, og velkommen tilbage til min kanal. I dag er det blevet tid til del 2 af mit LA haul. Hvis du endnu ikke har set første del, så vil den være linket ned i beskrivelsesboksen. Der viser jeg alle de budgetvenlige produkter, jeg har købt på min tur til LA. I dag er det blevet tid til at vise jer sådan de dyre ting, jeg har købt. Jeg har shoppet i Sephora, og desuden så har jeg fået nogle gaver af de virksomheder, jeg var afsted med, nemlig Glamblow og Smashbox, og så tror jeg også, at Bumble og Bumble har smidt et par ting deri. Men skal vi ikke se at starte med indholdet i Sephora-posen? Jeg brugte lidt for mange penge i Sephora, not gonna lie, men jeg har købt nogle rigtig, rigtig gode ting, jeg gerne vil dele med jer. Det første, jeg har købt, er fra Sephora's eget mærke, og det her, det er en concealer. Det er deres Bright Future Gel Serum Concealer. Det var svært at sige. Jeg har købt den i farven nummer 01, som skulle være den lyseste. Jeg har hørt en del godt om den her. Jeg har hørt, at den skulle være fantastisk til at lysne op under øjnene med, og at den samtidig er meget let i konsistensen, så den glæder mig rigtig meget til at prøve, især fordi jeg er ved at være løbet tør for den nuværende sådan under eye highlighter, jeg bruger. Jeg fik den her fra Fresh med. Det her, det er deres... Det var i anledning af, jeg kan ikke huske, om det var fordi jeg havde fødselsdag, eller om det var fordi jeg havde mange point. Men det her, det er i hvert fald deres Soy Face Cleanser, og så deres Rose Face Mask i sådan et lille sæt her. Det næste, jeg har købt, er en rimelig sjov foundation fra Sephora's eget mærke. Det her, det er deres Airbrush Foundation. Jeg har købt den i farven Fair, hedder den, og det skulle vist meget gerne være den med den gule undertone. Det her, det er simpelthen en foundation, du sprayer på, eller sprayer på din børste, og det skulle være sådan ekstrem lette i konsistensen, let vægt foundation. Så den glæder mig sindssygt meget til at prøve. Jeg leder altid efter foundation, som er usynlig på huden, så lad os krydse fingre for, at den her er god. En anden lille sådan gave, jeg fik med, fordi jeg havde mange point, er fra et mærke Boscia. Og det her, det er deres Exfoliating Peel Gel. Det her, det er en, ja, en eksfolierende gel, og jeg elsker ting, der kan eksfoliere, så jeg sagde, why not? Jeg har købt en læbestift. Jeg har købt så mange læbeprodukter på den her tur. Jeg har bare ikke brug for flere læbeprodukter, det er så dumt. Jeg har købt en læbestift fra Bite Beauty. Det her, det er deres Amuse Bouche læbestift. Og det her, det er vist deres eneste læbestift. Og nu, jeg mener, de udfasede alle de andre, og så bare har indfaset dem her i stedet. En super cute indpakning, sådan med læber udenpå. Og hvor står navnet på den? Jeg har købt en, den i farven Sugar Cane. Get out. Come on, get out. Den ser sådan her ud. Den har den klassiske Bite-indpakning, som den anden Bite-læbestift, jeg også har. Og så ser den sådan her ud. Jeg tror faktisk, den minder utrolig meget om den, jeg har i forvejen. Men jeg prøvede at finde en, der lignede, fordi jeg er ved at løbe tør for den anden, som jeg er så glad for. Men den er desværre udgået. Jeg kan se, at den her er lidt mere pink i tonen, men det er sådan en cremet læbestift, som er en lyserød mauve farve med en god del blå i undertonen. Alright, hvad har jeg mere købt? Jo, jeg har købt fra Anastasia Beverly Hills, der har købt en af deres liquid lipsticks, og den har stået højt på min ønskeliste, da jeg tog afsted. Jeg har købt den i farven Naked. Jeg har hørt meget blandet om den her, både godt og skidt, og læbestiften ser sådan her ud. Jeg kan se, at den er skilt en lille smule, det må være under flyturen, sådan, vi mixer den lige sammen igen. Jeg kan lige prøve at lave et swatch af den. Det her, det er mere sådan en beige... Lidt ferskenfarvet nude, som I kan se her. Jeg har ikke så mange sådan matte nude læbestifter, og slet ikke i, som på flydende form. Så den vil jeg rigtig gerne prøve. Som sagt, har jeg hørt rigtig meget om de her læbestifter, så jeg håber, at formen er god. Hvad har jeg mere købt? Jo, jeg har købt fra Laura Mercier, der har jeg købt deres Secret Brightening Powder for Under Eyes. Og jeg tror, at den her er, det er vist bare en enkel farve, de har den i. Jeg leder altid efter et eller andet, jeg kan sætte med under øjnene, som ikke får mig til at se tør ud. Jeg har det problem, jeg synes altid, at setting powders får mig til at se tør ud under øjnene. Jeg fatter ikke, hvordan de der amerikanere bare kan komme 20 lag på uden at se tør ud, men det må være, fordi vi ikke er zoomet helt ind på deres kamera. Jeg håber i hvert fald, at den her fungerer til lige sådan at swipe under øjnene et lidt lag og få dem til at se friske og vågnende ud, fordi det kan jeg vist altid bruge. Jeg er ikke så god til at få såret alt det, jeg burde. What more, what more? Oh yes, jeg har købt den her fra Hourglass. Det her er deres Mineral Veil Primer, og den her har også stået på mit ønskeliste i meget, meget lang tid. Jeg har bare købt en lille størrelse, fordi jeg har i forvejen så mange primer, at jeg havde virkelig ikke brug for at købe en stor størrelse. Den ser sådan her ud. Den er også ret dyr. Jeg har hørt, at den her skulle være fantastisk og virkelig bare få make-up'en til at holde ekstremt lang tid, så det håber jeg selvfølgelig på, at den gør. Jeg glæder mig utrolig meget til at teste den. Den har sådan en pumpe og kommer i en glasflaske og ser utrolig chic ud. Så kiggede jeg på det mærke, der hedder Milk, og jeg har købt et produkt fra dem, som er deres Face Gloss. Og det her, det er, så vidt jeg er orienteret, en gloss, du kan bruge forskellige steder på dit ansigt. Go figure. Men det, jeg tænkte, jeg ville bruge den til, var ligesom en highlighter for ligesom at lave den der wet look effekt. Jeg skal lige prøve at vise jer den en gang her.
Men man kan også bruge den på øjne og på læber. Og den er sådan rimelig tyk i det. Men jeg tror bare, den kunne være sindssygt flot lige at komme på toppen af kindbenet. Så det glæder mig utrolig meget til at prøve, og håber selvfølgelig, at den holder. Så fik jeg lidt flere forskellige sådan prøver med. Jeg fik noget fra, jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det hedder. Jack Black hedder det. Deep Dive Glycolic Facial Cleanser, som også indeholder vulkansk aske og ler, så en eksfolierende rens, og en til af de der Boscia eksfolierende gels. Jeg havde åbenbart en del point at bruge, men jeg synes ikke, deres gaver var særlig spændende. Okay, de to sidste ting her. Jeg har... Oh my god. Jeg har købt en til af de her Bright Future haløjer fra Sephora. Jeg tror bare, at det her er en corrector og ikke en concealer. Det var det første, jeg viste. Det var den her. Ja, okay. Den her er sådan mere lyserød i det, så for at farvekorrigere de mørke render. Og så den her for at lysne op bagefter. Oh my god, jeg er simpelthen uforbedrelig. Det havde jeg så glemt alt om. Og om jeg så ikke har købt endnu en fucking concealer. What is wrong with me? Hvor mange concealer har jeg brug for? Den her er fra Tarte. Det er deres Amazonian Clay Waterproof Concealer i farven Fair. Det her er sådan en, som skulle have lidt højere dækkeevne. Tror jeg, den har i hvert fald sådan en fin lilla indpakning. Og så er det sådan en stick concealer, og de plejer at have sådan en rimelig høj dækning. Den er i hvert fald ekstremt pigmenteret, så I'll report back on this one. Det var alt, hvad jeg har købt i Sephora. Rimelig mange gode fund, synes jeg selv. Og jeg sådan blev lidt overrasket over, hvad jeg havde købt, for jeg havde sgu egentlig glemt halvdelen af tingene, fordi det er så lang tid siden. Jeg vil lige hurtigt løbe igennem de gaver, vi fik på turen med jer, fordi jeg var stadig med Glam Glow og med Smashbox, som I nok ved, og I har sikkert også set mine forskellige vlogs derfra. Men da vi kom ind på hotelværelset, så lå der lidt forskelligt lækkert fra Bumble & Bumble, Smashbox og Glam Glow. Fra Bumble & Bumble har jeg her deres Hairdressers Invisible Oil Primer og deres Hairdressers Invisible Oil, som er en hårolie, og det her det er så en primer for formentlig, at inden man fyndtører håret, kunne jeg forestille mig. Jeg har ikke prøvet nogen af de her endnu. Jeg fik også en shampoo og en balsam fra samme serie, som jeg har brugt. Dem havde jeg med til Kroatien, og de performede pissegodt, by the way. Okay, så tager vi lige produkterne fra Smashbox. Der er også en læbestift med, som jeg ikke kan finde. Jeg tror måske bare, jeg har lagt den ind i skuffen. Det første, vi fik, var en prøve på deres Primer Water. Den har jeg faktisk i den fulde størrelse købt for noget tid siden, men nu har jeg den også i en rejsestørrelse. Jeg har endnu ikke sådan fået testet den ordentligt nok til at kunne fortælle jer, hvad jeg synes. Men det er altså fint at have sådan noget i en rejsestørrelse. Så fik vi en af deres Blendable Lip and Cheek Color, og jeg har den i farven Fairfax Fuchsia. Det er sådan en, et stikprodukt til både, ja, som navnet også siger, øjne og læber i sådan en ekstrem pink farve. Lidt spændende, det ved jeg ikke rigtig, hvor meget jeg får brugt, men lad os da prøve den. Og så fik vi deres Photo Matte Eyes, som ser ud til at være en lille palette her med nogle øjenskygger, som de også skriver, man kan bruge til liner og øjenbryn. Den ser sådan her ud. Den er jo super handy til at rejse med. Ekstrem handy faktisk. Den burde jeg da nok egentlig have åbnet noget før. Jeg kan lige prøve at swatche en af farverne for jer. Jeg har aldrig prøvet Smashbox øjenskygger før, så den glæder mig lidt til at prøve. Der er et swatch der. Den virkede måske umiddelbart lidt tør faktisk. Nå, men den har jeg i hvert fald også tænkt mig at teste og så melde tilbage på, hvis der er nogen af jer, der vil have en opdatering omkring det. Vi var også over at besøge Glam Glow, og de var simpelthen så søde at give os alle deres ansigtsmasker og alle deres sådan, treatments generelt. Den første, jeg har her, er den orange, og det her det er deres Flash Matte Brightening Treatment, som meget gerne skulle give huden en masse glød. Man åbner den, og så står der Hello Sexy. Det gør der på alt deres indpakning. Det synes jeg er meget sjovt, sådan for lidt humor og lidt godt humør skyld. Den ser sådan her ud, en fin orange krukke, og jeg har garanteret set dem her. Den her er lukket, men jeg skal i gang med at teste dem og så se, hvad jeg synes, fordi jeg er ret spændt på at finde ud af, hvordan de performer, fordi ejerne var så skidesøde, super, super inspirerende mennesker, så jeg glæder mig til at teste alle produkterne. Det næste, vi fik, var Power Matte, som er den grønne, og det her, det er sådan en Mud to Oil maske, som vist er lavet til følsom hud. Den ser sådan her ud i indpakningen. Så er der den klassiske sorte, som de kom frem med originalt. Det her det er deres Youth Mud, hedder den. Og lad os lige hive masken ud en gang. Den her har I garanteret set, hvis I følger lidt med på YouTube. Den har en sort krukke. Så har vi fået en af deres nyere lancering, som er i den her lilla indpakning. Og det er deres Gravity Mud Firming Treatment, som er sådan opstrammende, og det er den her, der er ret sej, fordi der er selve masken sølv, og det er en peel-off-maske, så den bliver i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig sjov at prøve.
Jeg har med vilje gemt de her ting i indpakningen, så jeg kunne vise dem, fordi jeg synes nemlig, den er ret cool. Så er der den blå her version, som hedder Thirsty Mud, og det her det er en, en fugtgivende maske. Den ser sådan her ud, kommer i en fin blå krukke. Jeg fik også deres hvide, som vist er den til meget uren hud, men den ved jeg sgu ikke lige, hvor jeg har lagt henne. De sidste par ting er alle sammen til læberne, og de kommer i sådan en sej pink indpakning her. Jeg skal lige vise jer en gang. Vi fik deres, deres Pout Mud Fizzy Lip, som vist er sådan en eksfolierende behandling til læberne, som skal få dem til at se store ud og totalt LA-agtige. De er ret sjove, de kommer i sådan nogle små kugleformede indpakninger her, ret seje egentlig. Og med den så er der en Pout Mud Wet Lip, som er deres læbepomade. Jeg glæder mig faktisk også til at prøve, fordi læbepomader kan man aldrig få for meget af, og jeg har stadig ikke fundet noget, der slår min gode, gamle, billige Carmex. Den har samme indpakning som den anden. Så er der to andre læbeprodukter her. Det her er deres Matte Lip Treatment, som skulle have sådan en plumping eller sådan opsvulmende, i mangler bedre ord, effekt på læberne. Få dem til at syne større. Og så har vi fået samme produkt, bare med en glossed finish. Og dem glæder mig også rigtig meget til at prøve at se, om de virker. Det var sådan set alle produkter, jeg har med hjem fra LA. Rimelig stor omgang. Jeg glæder mig så meget til at komme i gang med at teste. Og hvis der er noget, I vil se en anmeldelse af, så lad mig det bare endelig vide. Husk at give den her video et like, hvis I kunne lide den. Og så skal I have tusind tak, fordi I har set med. Vi ses snart igen. Stay beautiful. Hej!